den ganske by klokken 12, og vagtparade trækker op. Garden trækker op. Alle skal følge trop. Og præcis klokken 12 stod alle mennesker i gaderne og i vinduerne. Ingen ville vise, at de ikke kunne se tøjet. Ikke da kejserens nye klæder havde før gjort så stor lykke. Men der var en ganske lille dreng, han havde ikke hørt om tøjet, og man hørte ham. Stemmen var klar, han råbte højt. Han ser jo lige tværs igen, ja tværs igen, ja tværs igen. Hvor kejser som går hen, har ikke noget på. Man ser jo lige tværs igen, ja tværs igen, ja tværs igen. Hvor kejser som går hen, har ikke noget på. Alle råbte derpå. Vi trak ham på og bag, det er jo svindel og bedrag. Man ser jo lige tværs igen, ja tværs igen, ja tværs igen, ja. Det var tydeligt, selvom man skulle tro, det var løgn. Vores kejser er stille og ravne nøgn. Så kommer en fri ind i min stue. Han kysser min hånd, og jeg bliver frue. Og med dem den hele lyksalighed faldt, og det var jo i grunden ikke så galt. Og så bladrer vi lidt igen.